Goddag og velkommen til. I dag skal vi lige have en lille video om at lave kul. Det er altid rart at have noget kul til sin grill, om man vil lave bål eller lave mad. Og ja, man kan købe dem en hel masse, men man kan også selv lave dem. Så det handler om i dag. Det vi skal starte med, det er, jeg har her en metalspand, som har været brugt før, kan I se. Og så har jeg min store olietynde heroppe. Og skorsten står bagved. Det man gør, man finder noget træ i passende størrelse, server det ned, pakker den godt til, og så sætter man en låg på med et spænd omkring. På siden her er der nogle huller, hvor gassen, når træet begynder at blive varmt, ligesom kan trænge ud på. Det er sådan set en lille handel om, det er, at man bærer sit træ, så alt gas og fugt trænger ud af træet, og at man derved danner lidt til kul. Men nu lukker vi spanden til, og sætter den op i den store tynde, og så får vi tændt op. Ja, låg på vores indre tynde, og det er vigtigt at have den godt lige lukket til. Lige. Godt ned på plads. Spændedelen indenom. Det er svært med en hånd, det går. Sådan der. Lukker den til. Sådan. Den er helt lukket. Så stiller vi den her op i olietynden heroppe. Så. Det er til olietynden, som man kan se. Når vi må se den vej her, er der skåret et stort hul derovre, og nogle mindre huller i bunden. Det er sådan for, at den ild, der kommer hernede i, kan få ilt ind til forbrændingen. Så tager man sin lille, tynde spand, som er fyldt med træ, og sætter den ned i. Og man stiller den i princippet på hovedet. Så er lufthullerne, gashullerne, sådan set i bunden, så gør jeg, at gassen trænger ud og bliver forbrændt nede i bunden. Så putter vi noget træ rundt i kanten, hele vejen rundt, affaldstræ. Jeg har noget savsmuld og nogle træpiller og noget affaldstræ. Og så tænder vi bålet op. Når jeg lige fylder træ på, så kommer vi tilbage. Som I kan se, så er der kommet savsmuld i bunden under træ, og så har jeg også en rest træpiller, jeg har smidt i. Så det er sådan set en det, der skal til. Så lægger man låget på. Sådan set. Og så tænder man op. Det ser vi lige om lidt. Så har jeg sat låget med skorstenen på. Og det ser også spændt fast. Med en spændende klamme. Og så har jeg mere eller mindre i alle lufthullerne puttet nogle sådan lille sprittænde, grilltændblok op ind og lidt lampeolie for ligesom at få rigtig gang i optændingen med det samme. Hvis man så vil. Fordi det er jo savsmuld og det vi prøver at tænde. Sådan der. Så skal vi bare lige tænde på forsiden her. Sådan der. Så er der ild i den, som man siger. Og som man kan se, så kommer der også op ad skorstenen allerede. Så handler det om, at det står og brænder nogle timer, så er vi nødt tilbage igen. Så har den været i gang med at brænde en 20 minutters tid. Jeg ved ikke, om det er til at se, men der begynder at komme en anden farvet røg op ad skorstenen. Det indikerer, at jeg kan også lugte, ligesom bliver sodet. Det er et tegn på, at
at der begynder at komme gasser ud af træet inde i spanden, og det bliver så forbrændt op igennem skorstenen. Og det er ikke bare afbrændingsrøg, man kan se. Det er simpelthen gassen, der kommer ud. På et tidspunkt så kommer der trægas ud også. Til start på er det jo fugt og tjærestoffer. Og så kommer det ud, og så begynder det at brænde også. Det ser vi på. Morgen, eller god formiddag. Nu har vores kul stået og kølet af siden i går aftes. Så nu skal vi se, om det hele taget er kul i tynden. Jeg kan godt være lidt bekymret for det, for jeg synes ikke, den brændte lige så lang tid, som den plejer at gøre. Så det er ikke sikkert, at det er blevet til kul, som det burde være. Så det kan også give min idé med at bruge de træpiller. Ikke helt var så god, som jeg havde tænkt, den skulle være. Men det må vi se. Spændende at se, om der er kul, eller om vi skal have den til at brænde. Eller bage en gang mere. Ja. Vi starter med pilot af selve tynden, brandtynden, hvis vi kan. Jeg kan godt lige bruge lidt til sådan noget, fordi det er ikke farligt eller noget som helst. Jamen, den der ring. Vi tager slået af. Så er det spændende at se, man kan sige sådan, alt der er blevet brændt, der er ikke noget til at den virker, jeg kan sige lidt. Det kan så være, fordi der er gået ind i alt indeni, og det er også brændt, men det ser vi lige om lidt. Ja, nu kommer det store øjeblik jo. Er det kul, eller er det afbrændt rester, der er hernede i? Nej, det lader til, at det faktisk har brændt langt nok og været varmt nok. Det er sådan helt fuldstændig porøst, som det skal være. Når vi hører det sådan lyder, ligesom, ja, når man sådan, hvis vi kan høre det, det er for alle de elbiler. Det er ligesom sådan helt. Så det er en god portion kul. Her kan vi godt lave noget bedre for noget henover. Det bliver super godt.